Hej og velkommen til Hobbymotor. Der er der kommet sådan en orange skønhed herind i værkstedet. Og det er en Husqvarna Jet 46R. Det er et kunstfiberskjold eller plastikskjold. Så rustproblemer, dem er der ikke mange af i sådan en her. En lille basal model, den kan samle græs op eller smide det ud, når man tager den her af. Der er ingen fremtræk på den, så der er ikke noget, der er ikke noget gear eller noget, der skal tages højde for. Jeg må indrømme, jeg har været lige lidt i gang med den, fordi der var simpelthen ikke snor nok i trækapparatet her til, at jeg kunne trække i den. Så der var jeg nødt til at sætte en ny snor i, og jeg satte også et nyt tændrør i forbindelse med, at jeg lige hældte benzin ind i motoren. Og den tøffer også lidt, når den får noget benzin, men den kører slet ikke, som den skal. Så det lugter jo langt væk af karburatorarbejde. Men da det nu er en Tecumseh-motor, så dem kan jeg godt lide at arbejde på. Jeg ved ikke altid, at jeg har succes med det, men jeg kan godt lide at arbejde på dem. Jeg synes, de er sådan, ja, de er lidt anderledes og sjovere at have med at gøre. Så med de symptomer, der er på den, så skal vi have gravet os ind i den her. Så lad mig lige få jer op i kamerastanden, og så skal vi i gang. Vi starter lige med luftfilterskjoldet her. Jeg sidder sådan to plastklemmer her, som vi skal have styr på. Så der sidder luftfilteret herinde som sådan en, hvad hedder det, skumgummi fætter. Så har vi noget. Ja, det er lidt noget andet det her, det kan jeg godt se. Jeg tror, at vi allerførst tager den her plastiksnøvs af, som holder alt det her. Så der skal vi lige bruge lidt værktøj. Det finder jeg lige. Og de bolde, der sidder her, det er kvarktomme bolde. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi løsner dem. Jeg tror, der er en herinde også. Yes! Ikke vi kan tage den her med fingrene nu. Så kom den her på delen blev. Nå, den sidder der. Jeg tror lige, vi havde misset noget i farten. Hvad gør vi så? Vi har et beslag, der sidder her. Der sidder et motorskjold i vejen. Så må vi hellere lige få løsnet det der motorskjold. Jeg tror, det er tre ottendedele bolde, der sidder her. Jeg får af til nogle spørgsmål. Kan man ikke bruge millimeterværktøj til det her? Jo, det kan man da godt. Men hvis man vil skrue i havemaskiner, og der kommer amerikanske motorer som Brix og Stratton og også Tecumseh forbi, så ødelægger man altså færre bolde, hvis man har det rigtige værktøj til det. Det gør man. Så tror jeg, der er en herovre på den her side også. Ja, så kan lige se, den sidder lige her. Den er faktisk i rimelig god stand, den her. Den er fra, jeg kiggede lige på nummer, der står, den er lavet i 95. Så 15 år, det er da ikke helt skørt. Så er der nogen, der har lavet et nummer heromme, tror jeg. Enten det, eller så. I kommer lige med her. Men der er en motorbold heromme, der vil min 3/8 ikke for godt gå på. Så kan jo være, der er nogen, der har været ved at og lege med millimeterbolde her, det ved man jo ikke. Den der, den passede i hvert fald ikke. Det var en 11 mm. Lad os lige prøve en 10 mm. Ja, jeg tror måske, der er nogen, der har været ved at lege med lidt her.
det kan jo være svært at få fat i en, sådan en, den rigtige størrelse bold, hvis det er sådan, at man, hvis man lige står og har fået den smidt væk. Der sidder en bold herinde ved, kan I se det? Kan I se noget? Kan I se noget? Der sidder en bold herinde, som holder beskyttelsen til udstødning. Og jeg ved, om jeg kan tage den med den her. Det kunne jeg ikke. Så går vi lige op i en 5/16 i stedet for at se, om vi kan det. Det kan vi godt. Så. Er der flere? Det er der. Åh, og den ligger der. Der er en herovre også. Op, så. Skal I ikke begynde at stikke af, venner? Så. Vi lige have bolden med ud her, så vi har styr på den. Kan vi godt lige lade den der hænge her? Kan vi så tage skjoldet af her? Det kan vi. Dejligt. Så lader vi lige det hænge her. Så er det ja herom på sidelinjen igen. Vi har de to der. Og det ser ud som, der er noget beslagværk til gassen her. Så kunne vi ved, hvordan det kommer af. Og lige vi tager den her af til gaskablet først. Sådan. Det er bare en S-lås. Så parkerer vi den der. Så er det de to her. Så. Hvad sker der så? Kommer alt det her af? Okay. Det kan vi parkere der. Sætter vi lige de to skruer her i igen. Jeg synes, nu begynder jeg at have lidt forskellige størrelser liggende rundt omkring. Det her, det er en choker. Hvorfor? Det er ligesom om, der mangler noget her. Kan du ikke? Nej, der sidder måske den her pind heroppe. Det er den, der skal pære til chokeren. Skal vi lige teste det? Ja. Den pærer til chokeren. Der kom lige en pakning. Den pærer til chokeren. Det er godt nok. Det virker lige sådan. Så stiller vi den der. Så selve karburatoren, den sidder igen med to bolde her. Og den her er nem at komme til. Det kan man gøre herudefra. Den herinde, den er møgsvær at komme til. Så det nemmeste, det er faktisk at tage hele indsugningsmanifolden af. Og for at kan gøre det, der skal jeg lige have det sidste af den her. Så er du. Den her beskyttelsesfætter her. Så kom den. Så ligger vi lige den over på arbejdsbordet sammen med de andre bolde. Fordi så sidder der nemlig herinde, og der må I heller lige komme af standen her. Der sidder nemlig herinde to bolde, den her og den der. Og dem kan man komme til både med en krydskærveskruetrækker og også med en, en, skal vi lige se, hvad der står her. 5/16 er del. Ja. Så den må vi heller lige få se, om vi kan. Vi prøver selvfølgelig den dovne måde først, og det er med, og det er med en skruetrækker. Det er jo altid. Kunne man nu slippe af sted med det? Den gik løs. Altså den her op, den er lidt tættere på udstødningen, så det kan godt være, at den er mere bøvlet. Nej, den kom sørme også. Og inden vi går videre, så vil jeg lige have mærket op, hvor min der er altså et eller andet. Der er et eller andet her, som ser lidt mærkeligt.
Nå, jeg vil under omstændigheden lige have mærket op, hvor min den her arm om fra regulatoren den går. Og det gør jeg simpelthen bare med en fil. Fordi det ender jo nok i ultralysrenseren det her, så en tusdrej, det er ikke nok. Så jeg tager simpelthen lige en fil. Og laver et mærke, som jeg er sikker på, at jeg kan se igen. Så bare lige sådan en lille dut. De to skruer her, dem skulle vi lige have helt ud. Der kom den ene. Og der kom den anden. Sådan. Har vi noget pakning? Det har vi. Det sidder inde på motoren. Det er super. Så tager vi lige den her. Det er en S-lås. Så vi... Vi har lige noget brændstofslange også. Lad os prøve at se, om vi kan få manøvreret den af. Hvordan kan jeg vise jer det bedst? Det kan jeg måske egentlig bedst heromfra. Så er lidt overview. Den sidder lige her. Og der sidder en klemme omkring. Nu prøver vi lige at se, om vi kan løsne sådan der. Så tager vi lige og lige shaker den her lidt. Og så ser om den vil af. Det vil den ikke. Så prøver vi lige med en lille smule overtalelse i form af en skruetrækker. Yes. Kommer der benzin ud nu? Højst sandsynligt. Så skal vi lige have en lille klemme på. Og ja, okay, vi sætter den på her. Sådan. Så kan du godt se at hoppe af, Marker. Der. Og så var der S-låsen her med vores lille filemærke. Så har vi en dejlig Tecumseh-karburator her. Lad os skynde os at komme over på arbejdsbordet og få kigget på den. Så har jeg lige skænket lidt benzin her, fordi den her karburator den er godt nok snasket. Og det vil jeg i hvert fald ikke have i min ultralysrenser. Så lidt afvaskning her med benzin, det plejer at gøre underværker. Så lad mig lige gøre den ren, og så er jeg tilbage. Så fik jeg lige det værste overflade skidt taget af, så lad os prøve at se, hvad den her karburator den gemmer til os. Ja, vi har lidt rust hernede fra vand. Så har vi en flyder her. Den tager vi lige pinden ud. Så. Kom så. Sidder en lille smule skidt på nålen her. Så kan man, hvis man vil tjekke, om der er noget galt med ens svømmer, om den er plastik eller messing, eller hvad, det er lige meget, men prøv at ryste den. Hvis I kan høre, der er noget indeni, så ved I, den er utæt, så skal den skiftes, for så virker den bare ikke ordentligt. Så har vi en dyse hernede. Se om jeg kan få. Åh, jøsses! Det er vandet lidt. Den sad godt nok godt fast. Lad os lige prøve at se, om jeg har noget andet værktøj, der kan få bedre ved end det der. Jo, den her den fik jeg. Jeg havde fået den løsnet der, men pokker, den sad hårdt. De her, det er faktisk Brix & Stratton værktøjer. Hvis det er noget, I vil ud og gøre i, så er numrene på dem her. Der er en lille og en stor. Og de passer på de fleste. Og selvom jeg har dem, så griber jeg altid efter den her, fordi jeg føler, jeg har godt greb i den.
Lad os se. Der kom et dyserør med ud. Så har vi pakningen her. Ah, vi skal jo ikke i det krasse, vi skal i det almindelige vand. Så i teorien kunne vi godt. Så har vi den der. Den der grimmert. Lad os lige prøve at se, hvor mange gange den er. En halv, en hel, halvanden, to, en halv, tre. Tre gange er den skruet ind. Det er en reguleringsdyse, så den skal vi nok få noget sjovt med. Det her, det er tomgangen. Den vil jeg ikke gøre noget ved. Den der, den kunne jeg så til gengæld godt tænke mig lige at få kigget ind til. Fordi hvis der sidder skidt i, det var da i hvert fald ikke, det var da i hvert fald ikke den rigtige. Og den der, den var, mangler jeg en størrelse? Kan det passe? Vi kigger lige over i topafdelingen. Jeg ved godt, der er faktisk en størrelse. Ja, det er der også. Den hedder 11/32 dele. Den har jeg ikke. Den har jeg ikke i fast nøgle. Så det er jo selvfølgelig lige den, der skulle til her. Se om vi har nogle pakker eller noget her. Det har vi ikke. Ja. Jamen, synes I ikke bare, at vi skulle tage og give den her et godt og grundigt bad i ultralysrenseren? Så når den kommer op af den, så får jeg lige tændt kameraet, så får vi det her samlet sammen igen. Så er karburatoren kommet op af sit spabad, og ultralysrenseren den har gjort det rigtig, rigtig godt igen. Det har den. Jeg har alle de her små dele her, men lige inden vi, den her, den kan jeg godt finde, den her, jeg gerne lige vil have ud. Det var nålen der. Sådan. Inden vi lige fortsætter, så får de lige det her obligatoriske bad i karburatorvæske. Simpelthen for lige at drive eventuelt vand ud, der måtte være tilbage. Også. Og ja, den her, den sank ikke til bunden, så den må jo være rimelig tæt. Så får karburatoren lige her. Selve indsugningsrøret her, det er ikke det, der er det vigtige. Det er mere alle de små passager inde i karburatoren, at det lige får en chance for at komme af med eventuelt vand. Så. Sækken, vi spilder her. Så, jeg skynder sig at få det hældt tilbage på dunken. Helst uden at spille. Ja. Jamen, så skal det bare lige have en tur med luften her. Små dele her. Giver vi lidt også. Sidder noget snask nede i bunden af den her. Det skal vi lige have kigget til. Så. Lad os
os lige prøve at tage en vatpind og se, hvad der er hernede af ting. Der er altså et eller andet mørkt. Ja, den får bare lige lidt karburatorrens at stå og hygge sig med. Den her, den er helt ren. Den her, den skal vi lige have prikket lidt i. Vi har hoveddysen her, og så har vi så de her små huller i siden. De er godt nok noget større, end de er på Honda-motorerne, men det er fuldstændig lige så vigtigt, at det her det er rent. Jeg skal lige prøve at se, om vi kan få den til at... Jeg synes, den her er den. Det kom ikke så jævn ud af den. Prøv lige igen. Sådan. Det var bedre. Og ja, man skal have handsker på til det her, men jeg nåede det ikke lige. Så nu. Så er vi faktisk ved at være rimelig klar til at prøve at samle den her igen. Vi starter med dyserøret skråstreg dysen. Den har ligesom sådan en punkt, den skal over, den her. Sådan. Jeg kan se, der var et lille hul herinde. Det får lige hurtigt med karburatorrensen. Men vi er sikre på, at det er, som det skal være. Jeg skal lige have den her i. Det var tre omgange, den skulle ud. Det var i hvert fald sådan, den stod. Så i bunden der, en halv, en hel, halvanden. Jeg giver den altså kun to, fordi det er sådan, jeg tror, det er en god standardindstilling. Så skal vi have vores nål her. Der vil jeg egentlig også godt lige hernede ved sædet her, bare lige at få sikker på, at det er helt rent. Sådan. Og det får lige lidt luft. Og det får luft, fordi nitriltippen her, den bryder sig aldeles ikke om karburatorrens. Den skal sidde hvordan? Den skal ikke sidde sådan, den skal sidde sådan her. Og så skal nålen lige på plads der. Så. Så havde vi lige den her hængselspind. Sådan. Så havde vi skålen og modsat Brix og Strasseren, hvor det er lige meget, eller Honda er lige meget, hvordan man sætter den på. Så kan I se, der er ligesom en forhøjning her inde i skålen. Den forhøjning, den skal vende op imod hængselsdelen her. Så den skal sidde sådan her. Ellers så kommer svømmeren ikke til at arbejde ordentligt herinde. Så havde vi lige den her, vi lige havde sprøjtet lidt i. Ja, den får lige lidt luft. Sådan. Og så var der en pakning her. Og den ryger på her. Så. Mangler vi så? Vi mangler vores brændstof tilslutning. Den er der. Jeg kan ikke forstå, at der ikke er pakninger i den her, men det er der altså ikke. Og det var den her, vi ikke havde en fastnøgle til. Sådan. Så tror jeg faktisk, at vi er ved at være der. Ja, det var lige præcis den fastnøgle, ikke var. Nå, det her,
hører til forladeligt. Der sidder sådan nogle filtpropper, eller pakninger her, og dem giver jeg altså lige en lille smule olie. Og det er ikke fordi de skal smøre, men fordi de skal egentlig helst forblive tætte. Og nu har jeg jo lige pumpet dem fuld af vand over i ultralysrenseren, så får de lige lidt olie, så kan de søbe i det. Ja, jamen lad os da komme over og få den her karburator sat på maskinen igen. Så må vi hellere lige se, om vi kan få den her karburator på plads igen. Se om vi kan huske rækkefølgen. Der var benzinslangen, og så skal vi lige have den her klemme her. Sådan. Så vi så lukke op for benzinen her. Ja, vi opdager nok, hvis der er noget, der er utæt. Så havde vi de her to bolte, som holder manifolden på plads. Nu skal vi lige se, om vi kan få... Hvad er vi der? Og pakningen, den var der inde i nu. Så havde vi den anden. Ja, den første af den her, der ikke bidt, kunne jeg se. Kom så. De her, de skal være sådan, de skal være godt stramme. Så. Kan vi så huske det her med det her karburator beslag? Vi havde jo... skulle vi have haft den der på? Den skulle vi jo have haft på. For det. Nå, kan vi snyde, så vi ikke skal til at løsne noget igen? Kan vi det? Den skal sidde der. Kan vi få den her over? Kan vi ikke? Hvor træls. Jeg skruede karburatoren på, men vi skulle have haft den her S-lås på først. Så der er ingen vej udenom. Vi må have det her af igen. Skal den helt? Nej, den skal helt af. Der er ikke noget at gøre. Der var ingen gratis. Det var der ikke. Så kom derop. Ja, her den skal sidde. Det gjorde det. Den skal sidde sådan der. Godt. Så det der, synes jeg, der er sådan lidt sjovere ved at arbejde på en anden slags motor, end det man plejer. Så er der ikke så meget rutine i det. Så skal man sådan tænke lidt mere. Hvis man kan kalde det det, når vi laver det her. Vi skal have noget lys frem derinde. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan se noget derinde.
karakter. Vi har i hvert fald noget, der bevæger sig der, det er da helt sikkert. Så havde vi den her, og der havde vi de to skruer eller bolde her. Kan vi lige tage op. Og de sad faktisk, hvordan? Hvordan sad det? Hvordan sad det? De sad faktisk sådan her. Sådan der. Det der er lidt fedt, det er, de gange, hvor vi har, hvor vi har skulle justere omdrejninger, for eksempel på, hvor vi har skulle justere omdrejningerne på en, på en Honda-motor, for eksempel, så er der sådan en tab, man kan bøje, der er der også på Brix og Stratten. Her, der ligger justeringen i beslaget her, og det er faktisk lidt, det synes jeg, det er lidt smart. Choker-funktionen ser ud til at virke. Ja. Så. Så havde vi et kabel her, vi lige kunne sætte her i. Og den sad vist sådan her. Og der skal vi lige bruge en anden skruetrækker. Det er det ikke. Møtrik spænder. Skal vi se. Vi skal lige have sat. Hvis vi nu sætter gashåndtaget til fuld choker, så ved vi, at når vi har indstillet det her, så skal den være trukket helt herhen til fuld choker. Sådan. Og hvis I kigger på chokerspjældet her, når jeg så tager gassen af, jamen så det ser ud til at virke ganske fint. Det opdager vi i hvert fald, når vi får skidtet samlet igen. Så havde vi et skjold. Det må vi hellere lige få. Hvordan er det? Kan I se noget herfra, hvor I er? Sådan. Ah. Jeg vil gerne komme til at tro. Sådan der. Så vi ser, om vi kan få det her manøvreret plads igen. Sådan. Sådan der. Var det ikke nogenlunde, eller hvad? Nej. Det synes jeg ikke. Var det det? Jo, det var det. Jeg tror bare, den sad lidt dybere der, men det gjorde den ikke. Så havde vi den her farisæerbolt, som nogen har lavet om til et millimeter gevind. Den må vi hellere sørge for, at den går i sin rigtige plads der. Så havde vi tre andre bolte. Der sad en mere her foran. Og så sad der en herom. Nå, den vil slås lidt. Der kom den. Og så den sidste, den sidder herom. Og hvis vi lige spænder den her om foran først, det var 10 mm. Og så finder vi lige en top, der kan passe. Nå, den er lige her.
Der er i hvert fald ikke plads til en forlænger der, så. Og så har vi lige den sidste her foran. Så. Du. Hvad mangler vi? Har vi noget i overskud nogle steder? Jeg tjekker lige arbejdsbordet. Det tror jeg ikke. Så kan vi godt sætte den her, det her skjold på til at beskytte. Ja, den er nok ikke for at beskytte udstødningen. Den er nok for at beskytte hænder og fødder mod udstødningen, vil jeg tro. Den ligger rigtig igennem her, så vi må lige snyde lidt. Vi skruer den i her. Og så bøjer vi den lige lidt tilbage på plads. Sådan. Så burde vi kunne få dem i herop. Hvad er de så heldige med den anden her? Jeg er ikke sikker. Jo, sørme jo. Så sidder det rimelig godt. Så kan vi godt lige tage luftfilterdelen her og se om. Jeg skubber lige lidt til jer. Kommer I her om at kigge, om vi kan få den hen, fordi vi skulle have en pakning på her, og der var den her. Og den har siddet. Har vi nogle hvide mærker på den her? Har vi ikke? Så har den siddet sådan her. Hov. Ja. Så skal vi have den her ind. Så må vi da hellere lige se, om vi har noget benzin. Der sad den lille udluftningstap hernede, og vi må gerne lige komme herned og kigge, hvis I kan se den her. Når jeg trykker på den, skulle der gerne komme lidt benzin ud. Intet kommer der ud. Er det så fordi, vi er rent tør? Nej, der er faktisk lidt benzin derom. Hvorfor gør der ikke det? Mystisk. Nå, vi kan lige prøve at hælde lidt mere benzin i og se om det er bare fordi jeg kan se lidt væske dernede, men det kan jo være at tanken er udformet sådan at det ikke er laveste punkt der. Så. Nu er der i hvert fald rigelig benzin til, at det her det burde kunne virke. Skulle vi lige for god ordens skyld lige tjekke olien også? Så skal vi bare lige gøre sådan her med jer.
Det er jo en frygtelig masse, de skriver her. Nå, det står på flere sprog, men man skal huske, man må ikke overfylde det. Det giver god mening. Og vi er faktisk rimelig lav på olie, og det er jævn sort. Jeg tror lige, vi giver den her en... vi giver den lige en snaps olie, så jeg får lige noget olie hældt op. Hold op, vi nåede slet ikke så langt. Jeg ved ikke, om I så det. Det gjorde I sikkert. De har været herom, at det drypper faktisk fra karburatoren. Temmelig kraftigt endda. Lad os lige få blokeret fra noget brændstof her. Så der er i hvert fald noget, der ikke er tæt her. Det er da helt sikkert. Altså... Mange gange så den her udluftningsventil her, den er årsagen til mange af problemerne. Men den her, det var faktisk ikke, jeg tror ikke, det var der, det kom fra. Jeg tror måske, at det er vores pakning, der er utæt. Lad mig lige prøve at gå og se, om jeg har en pakning, der passer til den her. Nå, jeg måtte lige have skålen af her igen, fordi pakningen den sad ikke helt ordentligt. Så nu kan I se her, nu er der åbnet for brændstoffet om, og når man lige trykker på den her lille udlufterventil eller tømningsventil, så drøber det lidt, og så stopper det igen. Så den værste panik er overstået, tror jeg det hedder. Nå, så kommer I lige derhen og stå. Så kan vi godt, vi var jo i fuld sving med at få sat den her indsugningsmanifold på. Der skal vi have pakningen på der. Så. Se om der er noget, der vil spille med her. Så. Ah, var der jo lige det der med sukkeren. Ja, ja. Når man ikke er vant til det, så må man jo skille af igen. Det jeg lige manglede, det var at få indstillet speederkablet her. Og det gør jeg på samme måde igen. Jeg sætter den op til fuld choker. Og sætter den i her. Og så vil jeg jo have kablet helt derhen, hvor chokerspillet her. I kan se, det lukker lige så stille nu. Sådan. Og så kan vi spænde den her. Så er der i hvert fald fuld chokker på, når vi... Så er vi tilbage ved den her. Igen. Sådan går det nogle gange. Det er måske også det, der en gang imellem er både frustrerende, men også... I hvert fald, hvis det lykkes tilfredsstillende at lave sådan noget her. Altså jeg må nok indrømme, jeg synes jo, nørdet eller ej, at det er fedt, at en motor, den giver sig til at køre, efter man har skruet på den og passet den og plejet den, eller hvad pulen man har gjort ved den, skiftet olie på den, bare man har gjort det, at den så starter op igen og lyder, som den skal, eller endnu bedre, hvis den lyder bedre, end den gjorde, da man startede. Nå. Lad mig lige få noget værktøj væk herfra og tjekke, at der ikke ligger noget inde ved kniven. Så skal vi lige den her sænke, så skal vi faktisk prøve at se, om den ikke vil starte for os. Det kunne jo være ret interessant. Lige inden vi gør det, så det var faktisk det, vi var i gang i. Vi skulle jo lige have givet den en snaps olie, fordi den var noget lav. Så jeg skifter det her alligevel, så det gør ikke noget, at der kommer lidt frisk olie ned og... Og med til at skylle det gamle ud. Så.
Nu må vi se, hvad den siger. Ja, det er jo faktisk lidt svært at se nu. Men den står faktisk op til lige omkring maksmærket, så det er ganske fint til det, vi skal bruge den til. Se, der var lige noget skidtværk herinde. Sådan. Jamen, som sagt, lad mig lige få ryddet op her, og så lad os se, om vi kan få startet den her motor sammen. Så nu jeg har ikke sat luftfilteret på, men det er bare fordi, hvis den er lidt træls at starte, at vi måske lige kan hjælpe den med en lille snaps. Men lad os prøve at se, hvad der sker her. Vi sætter lige den her. Vi sætter fuld choker på. Håndtag ind. Kryds alt, hvad kan krydses kan. Der er overhovedet ingenting, der vil starte her. Vi kan lige prøve at tage chokeren fra den. Den er fuldstændig kedelig. Det vil den godt nok ikke, det der. Nå. Jamen, vi prøver lige at give den en lille smule tvangsfodring her. Og så har vi ingen choker på, så prøver vi igen. Ikke det, det ligner. Det var lige godt underligt, synes jeg. Det var lige godt underligt, synes jeg. Ja. Godt nok mærkeligt, egentlig. Skulle vi lige for god ordens skyld tjekke for en gnist, fordi det her... Der var jo sådan lidt liv i den, da jeg fik den, så jeg tænkte, der er ingen grund til at tjekke for gnist, men det kunne da godt være, at vi skulle tage at gøre det alligevel. Træd nærmere. Vi får lige hele karuselturen. Sådan. Lad os komme op i en ordentlig arbejdshøjde. Sådan. Altså, den her, den er godt nok flækket og sådan noget, men der er pæn ren metal derinde. Gnisttester, tror jeg, det hedder. Sådan. Og sådan her. Ja. Så holder I lige øje med den der, om den giver noget lys fra sig. Gør den jo faktisk. Den lyder faktisk, som om den gerne vil starte. Det var da imponerende spændende, det her. Så prøver vi da bare lige at sænke den igen og se, hvad der sker. Det kan være, at den vil køre med spændingstester. Den har nok lidt prinsesse nøber. Niksen, biksen, vil den ej. Det er godt nok spændende, det her. Nå, jamen, jeg må lige tænkebokse og se, hvad der sker her. Nå, nu har jeg haft en tænkepause og fået noget tænkekaffe. Og ja, uden for kameraet, der har jeg også prøvet at rykke lidt mere i den her motor, og den kører bare rigtig dårligt, også når den kommer i gang. Man kan starte den op med lidt benzin eller startgas her i. Og når den kommer i gang, så kører den 3, 4, 5, 6 sekunder. Nogle gange 10 sekunder, og så stopper den simpelthen. Så den er rigtig irriterende, for at sige det mildt. Vi har to skud i bøssen endnu, som jeg ser det. Den ene, det er at prøve at sætte en anden karburator på. Jeg har en Tecumseh karburator her,
men det er med primer. Det vil sige, at der er ingen choker. Den burde passe på flangsen. Vi har nogenlunde de samme lokationer af huller til, til regulatoren. Vi skal luftfilter, det kommer også til at passe på. Udfordringen er, at den her benzinsnøvs, den kan man ikke sådan lige dreje på. Så vi skal have, vi skal simpelthen have noget ekstra benzinslange om, så vi kan komme på her. Men der sætter vi simpelthen bare et andet stykke benzinslange på. Det burde ikke være det store problem. Hvis det ikke lykkes, så er det... Så skal vi prøve at se, om vi kan finde en anden motor at sætte på. Jeg har jo en Honda-motor fra tidligere projekt, hvis I har fulgt med der, og den er jeg næsten sikker på, kan være på maskinen. Den har godt nok sin udstødning herom i den anden side, men jeg tror ikke, det burde kunne lade sig gøre. Den største udfordring ved at sætte en anden motor på, jamen det er, at man skal have det her knivadapter, knivholder, til at passe også, og det kan godt gå hen og blive lidt noget fnider, fordi den her maskine, den er ikke så bred, den er kun, den er 46, den klipper 46 cm i bredden, og der er ikke så mange knive, der kun er 46 cm, men må ikke, vi kan finde en, der vil passe til en knivadapter, og så få den sat på. Men den tid, den glæde, hvis vi kommer dertil. Jeg synes, vi skal prøve at sætte en anden karburator på som det første skridt. Der er ikke, jeg ser ikke rigtig andre muligheder, det gør jeg ikke. Med en anden karburator, så når der ikke er choker på, så kan vi også undlade noget af det mekaniklæs, der er derinde. Så lad os komme i gang med at få det her skilt af igen, så vi kan prøve, om den her karburator, den vil kunne løse vores problemer. Nu fik jeg ikke lige tændt kameraet i tide, men det jeg har gjort her, det er, at jeg har skruet stussen af her, og der kommer sådan en pakning ud. Så vi lægger lige den grimmer der til side, og så med karburatoren, der kommer sådan et kit her, forskellige ting og sager. Der burde nok være noget, vi kan bruge, vil jeg tro. Jeg ved ikke helt, hvad den stus, den er til. Den her, den er i hvert fald ikke til den der side. Det er den her så til gengæld. Så vi lægger pakningen på. Får en skrue i. Og en skrue mere. Tror jeg. Sådan. Så er der de her møtrikker her. Det er sådan et sjovt system, det her. Det har Tecumseh kørt med i rigtig mange år. Det gør det ikke mindre bøvlet, når karburatoren sidder på maskinen. Men hey. Hvis det virker. Og så en eller anden underfundig årsag, så har de sat to forskellige voltstørrelser på her. Det her, det er 5/16 del, og det der, det er 3/8 del. Så skal vi bare lige være sikre på, at alting er så spændt, som det kan være. Skal være, hedder det vist. Så. Den kan ikke gå på der. Kan den der. Så. Jamen, jeg skulle til at sige, I kender turen. For ikke at den her video bliver sindssygt lang, så får jeg lige den her sat på igen. Og ja, det her, det kan jeg altså ikke nå, så vi skal have noget andet brændstofslange rigget til. Men det får jeg lige skåret af, og så får vi lige det sat på. Og så skal vi prøve at have den karburator monteret. Vi kan da lige få fundet noget brændstofslange sammen. Jeg har noget her, det er cirka samme tykkelse.
Og det her, det var den oprindelige længde. Og så skal vi have et eller andet til en bukning her. Vi må hellere lige sørge for at tage rigeligt. Sådan. Det er for en rest, der ligger der. Så. Jamen, lad mig lige få trukket den her brændstofslange rundt. Den skal sidde sådan lidt sjov. Jeg skal nok lige vise det, når det er færdigt. Når den kommer rundt, og så sætter jeg karburatoren på. Nu har vi set det så mange gange. Og så, så mødes vi, når det er på. Så er den nye karburator kommet på, og... ja, bare fordi nu har jeg haft det skilt samlet så mange gange, så vil jeg ikke lige sætte luftfilteret på, før vi ved, om det her det virker. Primeren, den gør jo det, at den skyder lidt benzin. I kan se, det flyder faktisk en lille smule baglæns her ind i karburatoren, og det virker så som choker, i stedet for den gamle karburator med chokerspil. Så vi må hellere prøve at se, om der sker noget ved det her. Det håber jeg, men som sagt, så har vi jo allerede, det her det var plan B, så vi har jo allerede plan C, hvis noget af det skulle gå galt. Så vi primer lidt, og så ser vi, hvad der sker. Kan justere den her, så jeg fik den lige givet en tand for meget. Så vi prøver lige igen. Altså, den går ikke helt glat endnu, men jeg tænker, at når vi får luftfilteret sat på, så gør det lidt ved karburatoren. Lad mig lige få luftet ud her, og så sætter jeg luftfilteret på, og så prøver vi en start nummer 2. Så har motoren fået monteret sit luftfilter, og skal vi ikke prøve at se, om vi kan få den her til at... jeg starter den, og så justerer jeg skruen hernede, indtil jeg synes, den går så jævnt, som den nu kan gå. Så lad os prøve at se, hvordan det går. Jamen,
Så er vi sådan set ved at være færdige med den her lille Tecumseh hos Kvarna plæneklipper. Det kostede jo en ny karburator, men den gamle, den var bare fuldstændig uduelig. Kan man lave sådan en? Ja, man kan sikkert godt købe et reparationssæt og så håbe på det bedste, og det vil da nok også lykkes i rigtig mange tilfælde. Men ved I hvad, jeg har købt sådan en karburator her på eBay, og I kan selv gå ind og se, hvor de udbydes og hvad de koster og sådan noget. Men de koster altså ikke ret meget, og det er faktisk lige før, man ikke kan købe et reparationssæt til, hvad en ny karburator den koster. Så jeg valgte at gå med den, og jeg synes, den kører en lille smule hårdt eller ujævnt, eller hvad man skal kalde det. Men nu gør jeg det, at jeg skal alligevel have den vasket og have den shined op. Den skal jo i avisen, ikke? Så slår jeg min græsplæne med den, sådan den bliver rigtig varm og kommer ud og kører godt. Og så når den er godt driftvarm, så justerer jeg den en sidste gang, sådan at den går så jævnt som muligt. Tecumseh, jeg har aldrig haft ry for at gå jævnt, men til gengæld så kører de mange timer. Det er egentlig ganske udmærket små motorer. Jeg tror, hvad jeg sådan lige kan finde frem til med numre og sådan noget, så er det her en 3,5, måske 4 hestes. Jeg tror nu altså, det er en 3,5'er. Fordi når det kun er en 46 cm klippebredde, så er 3,5 hestekræft, det er jo faktisk mere end rigeligt. Så skal vi ikke bare kalde den en 3,5 hestes. Det var en større omgang. Jeg troede egentlig, at den her den bare lige skulle vaske, så have et olieskift, og så var den klar, men den der karburator, den var godt nok drilsk, det skal jeg lige love for. Men sådan går det nogle gange, det må man tage med, når man går og hygger sig med sådan noget her. Som sædvanlig, en tommel op, det vil være dejligt, en kommentar, fuldstændig rigtig fantastisk, hvis I gider kvittere med det også. Forslag, ja tak. Og hvis I vil være sikre på at få en besked, når jeg uploader en ny video, jamen så husk lige at trykke på den lille klokke nede i højre hjørne, og en dag lurer mig, om jeg ikke får lært at lave sådan en pop-up på skærmen, der viser, at det er en god idé at trykke på klokken og alt det der. Men vi slutter. Indtil vi ses igen, der må I have det rigtig godt. Hej.